Ja, hej. Og velkommen herind til børneinstitutionen Højhuset. Kom indenfor. Tak. Nu skal vi jo have besøg lidt af dig de her dage her, men jeg tænkte på, om vi ikke lige skulle hilse på nogle af vores borgere, som vi kalder dem her hos os. Skal vi starte herinde? Måske vi kan lige hilse lidt på Emil herinde, tænker jeg. Ja, det vil jeg gerne. Kom du med? Ja, jeg prøver. Ja, herinde der bor Emil så. Hej Emil. Nå, spændende. Hej. Emil, han er ikke så udviklet. Han har lidt op i hovedet, lidt som sådan en 3-årig. Ja. Hvad er det for en fin klods på mig her? Det er bare Emils måde at sige hej på. Så sådan, det er sådan, vi gør her i børneinstitutionen. Kom du med, så går lige hilse på de andre også. Ja. Ja, så hvis nu, så kan vi lige gå ind og hilse en gang på Alex herinde. Ja, det var fint, at vi ikke havde lukket døren der. Men Alex han bor herinde, og du skal bare lige vide på forhånd. Man kan godt blive lidt forskrækket, fordi Alex og dyr og sådan, han er meget vild med de dyr der. Men ved du hvad, kom nu bare med, så hilser vi lige på ham. Ja. Ja, hej Alex. Hej. Så Alex, kan du ikke sige hej til den nye pige? Det er Lisa, det her. Ja, Alex, som du kan se, så... Hej Alex. Så er Alex lidt mere... Du ved, det der med grise lægger også æg i Alex's hoved, så det... Ja, Grise lægger ikke æg. Nej, men du kan prøve at se, så har han sådan nogle pipfuglsfjer oppe i hovedet. Det er strudsefjer. Er det strudsefjer, du har der, Alex? Ja. Men det er Alex. Sådan, det finder du hurtigt ud af, sådan Alex. Men lad os, ved du hvad... En måge. Går du bare... En måge? En havmåge. Alex, jeg tror nu... Det er vist bare en undulat, der flyver derude, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Kom du med igen, Lisa, så. Igen. Ja, Trine, kan du lige skrue lidt ned, Trine? Jo. Ja. Trine, så kan du lige sige hej til vores nye studerende. Det her, det er Lise. Hej. Hej, Trine. Godt at møde dig. Det var da en fin tegning, du har der. Du er godt nok god til at tegne mig, Trine. Men Trine, hvad er du egentlig maler med? Trine, det der har vi aftalt. Det må du ikke have med, Trine. Trine, for at tegne. Det hører til pædagogerne, ikke også? Det er noget, vi har inde på vores kontor. Det har vi snakket om. Sådan er reglerne her. Jeg har en dårlig dag. Ja, men Trine, det vil det lige meget. Sådan er det bare. Regler. Og regler, de skal holdes. Det er derfor, man laver en kørebrøller. Trine! Ved du hvad? Altså, vi må tage den snak med Trine lidt senere. Men så må vi... ved du hvad? Ja, nu tager jeg altså en kop kaffe. Nu kan jeg ikke lide... Kan du ikke lige... Ved du hvad? Du er pædagogstuderende. Så tager du da bare lige af det der, ikke også? Ja, du gør det bare. Jeg er jo først lige kommet. Ja, ved du hvad? Det klarer du. Det klarer du.